Hej og velkommen til en præsentation af det økonomiske kredsløb. Her har vi Søren og Mette. De repræsenterer husholdningerne, som er den ene sektor i kredsløbet. Søren arbejder på den lokale folkeskole og er dermed ansat i den offentlige sektor. Mette, hun cykler derimod ned i Elgiganten, hvor hun har et godt job. Mettes løn kommer fra virksomheden. Det er den her pengestrøm, vi ser denne her vej. Og fordi Søren er ansat som folkeskolelærer, så kommer hans indkomst, hans løn, den her vej. De har altså begge en lønindkomst, som de skal betale skat af. Det gør de, ved vi følger denne her pil op til den offentlige sektor. De penge, som Søren og Mette har, og som jo ligger i de øvrige husholdninger også, nogle af dem bruger de jo til privatforbrug. Det vil sige, at de køber ting og sager i virksomhederne for penge. Det er denne her pengestrøm, repræsenteret ved den orange pil. Men de bruger nok ikke alle deres penge på forbrug. Nogle af pengene sparer de op og putter i banken. Så skal vi op i denne her sektor, op i hjørnet her, den finansielle sektor. Der har vi alle de banker, som vi almindelige mennesker bruger. Men vi har også Danmarks Nationalbank, som er statens bank, kan man sige. Så i det omfang, at det offentlige også har et overskud, der putter de altså også nogle af pengene i banken, men det er i Nationalbanken. Virksomhederne, de tjener penge, fordi vi køber forbrug, men deres overskud bliver beskattet, så der kører altså også en skattestrøm op til det offentlige fra virksomhederne. Den offentlige sektor køber jo også ting for at få løst de opgaver, de har. Hvis de driver folkeskoler, jamen så skal der jo være borde og stole og computere og alt muligt andet i skolen. Og det køber de jo nede i de private virksomheder. Så der går altså også en pengestrøm fra den offentlige sektor ned til virksomhederne, modsvaret af en varestrøm, borde og stole for eksempel. I det her udvidede kredsløb, der har vi også en vigtig sektor hernede, nemlig udlandet. Noget af det forbrug, som Søren og Mette har, det består i udenlandske varer. Mette har faktisk lige købt sig en ny Apple-computer, og den er jo som bekendt ikke produceret i Danmark, men i USA. Så der er altså foregået en import fra USA til Danmark, og der går således en pengestrøm ud af landet til udlandet, og til gengæld får vi Apple-computer og andre varer ind fra udlandet. Det betyder altså en valutaudgift for Danmark. Heldigvis har vi også varer, som udlandet er interesseret i. I England elsker de bacon, og noget af det bacon, de køber, det kommer fra Danmark. Det vil sige, der går altså en pengestrøm fra udlandet, fordi vi eksporterer varer til dem, og vi får dermed udenlandsk valuta ind som en pengestrøm den her vej. Og hvad er så meningen med det her økonomiske kredsløb? Ja, det er at se og indse, at i økonomien, der hænger de her 5 sektorer meget tæt sammen. Og hvis der sker ændringer et af stederne i økonomien, så vil det forplante sig til de andre sektorer i økonomien. Og det vil man kunne bruge kredsløbet som en model til at undersøge, altså når der sker ændringer i økonomien. Og det vil jeg prøve at vise her på det næste slide. Vi kunne for eksempel forestille os, at regeringen har besluttet, og Folketinget har vedtaget nogle skattelettelser. Søren og Mette hed de. De jubler. De skal ikke betale så meget i skat. De har altså fået flere penge mellem hænderne hernede i husholdningen, og det betyder, at de bruger nogle flere penge på nogle lækre ting og sager. Det vil sige, at pengestrømmen her, den stiger. Der går flere penge i virksomhederne. Der går nok også lidt flere penge ud af landet til import, fordi nogle af tingene jo er produceret i udlandet. Men de er ikke de eneste, der er glade. Fordi hvis virksomhederne oplever en øget efterspørgsel, jamen så er de nødt til at ansætte nogle flere mennesker, fordi de simpelthen får flere opgaver og skal producere og sælge flere ting. Det vil sige flere i arbejde, pengene i husholdningerne stiger, og det får det offentlige faktisk også glæde af. Så selvom de startede med at give en skattelettelse,
Hvis det betyder, at flere kommer i arbejde, jamen så får de nogle af pengene igen, fordi de lige pludselig begynder at betale skat. Man kan altså følge pilene rundt her i kredsløbet og se, at en ændring et sted, den kom herop fra, medfører en ændring et andet sted, som igen medfører en ændring her, og der har vi altså sådan en positiv spiral eller negativ spiral sat i gang. Og det man så skal gøre, det er, at man skal vurdere, hvilken overordnet betydning får en eller anden ændring i samfundsøkonomien. Og det fører os til det næste, som handler om konjunktursvingninger i økonomien. Jeg vil prøve at forklare princippet i det her med, at aktiviteten, den økonomiske aktivitet i samfundet svinger, og nogle af de vigtige fænomener eller begreber, som har betydning. Figuren her viser det princip, at vores økonomi svinger op og ned. Nogle gange går det fremad i økonomien, der er høj aktivitet, der er stor økonomisk vækst, og efter en årrække går det måske den anden vej. Der bliver flere arbejdsløse, virksomhederne har ikke så meget at lave, og vi er på vej ned i en højkonjunktur, eller en lavkonjunktur. Altså svinger økonomien og aktiviteten i økonomien op og ned, og det er det, man kalder for konjunktursvingninger. Noget af det, som er centralt, det er, at der løbende sker en produktivitetsstigning i økonomien. Det kan illustreres ved, at vi her i gamle dage, vi er måske tilbage i 1800-tallet, skal have høstet en mark. Det skal der en 8-10 mand til, og det tager måske flere dage, inden man har fået marken høstet. Her, 150 år senere, der har vi altså fået nogle maskiner til at udføre det arbejde, som mange af folkene her gjorde. Så nu skal der kun 2 mand til at høste en mark, og det tager nok kun en halv dag. Den produktivitetsstigning er jo på den ene side positiv, fordi man får meget mere ud af den enkeltes arbejdskraft. Men på den anden side betyder det jo, at vi er nødt til at fyre 6 af de mænd, som før havde arbejdet i landbruget. Så derfor er det vigtigt, at en produktivitetsstigning hele tiden følges af en tilsvarende økonomisk vækst og aktivitet. Sådan at de 6 mand, vi har fyret, måske kan få arbejde et andet sted i landbruget. Så hvis der sker en produktivitetsstigning på 2% om året, så er det altså ret vigtigt, at der også er en økonomisk vækst på 2% om året. Det siger vi så, der er. Så det går fremad i økonomien, og der bliver større og større aktivitet, og flere kommer i arbejde, og pludselig er vi simpelthen oppe på toppen af den her højkonjunktur. Men nu sker der så det, at økonomien simpelthen bliver overophedet. Det går for godt. Der er kæmpe efterspørgsel ude i husholdningerne. Dankortene gløder, vi køber og køber. Virksomhederne må ansætte flere medarbejdere for at kunne løse opgaverne. Det betyder, at arbejdsløsheden bliver meget, meget lav. Virksomhederne får endnu flere ordrer, og flere end de kan nå, og flere end de kan klare. De kan heller ikke finde flere ledige, kvalificerede medarbejdere. Og det betyder, at de medarbejdere, der er, de altså kan få presset lønnen op. Det er lidt nemmere at sige, hvis der er stor efterspørgsel efter arbejdskraft, at hvis jeg skal tage arbejde på din fabrik, så skal jeg også have noget mere i løn. Hvis det generelle lønniveau på den måde presses op, så taber Danmark konkurrenceevne over for udlandet. Og så begynder konjunkturerne så småt at vende. Fra at have været i højkonjunktur, begynder vi altså en lavkonjunktur, eller et tilbageslag i økonomien. Og så må virksomhederne sige nej til opgaver, de ikke kan klare. De begynder måske at fyre folk, og i nogle år har vi måske en økonomi, som kører på meget lav blus, inden det så vender og går den anden vej. Og det er altså et ret central mekanisme i økonomien, at vi har de her konjunktursvingninger. Konjunktursvingninger, viden om, hvordan økonomien fungerer, og det økonomiske kredsløb er på den måde vigtige redskaber, når vi skal undersøge og vurdere ændringer i økonomien. Det var alt for nu.